Mor, jeg vil lige vise dig det her fantastiske nye sted, jeg har fået job i. Altså, det er virkelig mit drømmejob, mor. Vi laver sådan noget lækker mad, og folk er så søde. Hej, Christoffer. Det ser lækkert ud. Lækker tomatsuppe. Kan jeg lige komme forbi? Tak. Jeg laver lige en videohilsen. Mor, altså, det er sådan en her restaurant, jeg godt kunne tænke mig at have en dag. Det er super, super fedt. Der er lige en, du skulle møde. Tim. Gider du ikke lige sige hej til min mor? Jeg er lige i gang med at lave en lille videohilsen. Hej, mor. Det er Tim, vores søde opvasker. Ja, vi har det rigtig, rigtig sjovt sammen. Det kan jeg fortælle dig om på et andet tidspunkt, men ja, han er i hvert fald rigtig, rigtig sød.